Velkommen til denne Flip Learning film. I dag skal det handle om hjemmesider. Vi starter med at finde vores internetbrowser, som på denne computer hedder Safari. Den åbner man. På andre computere kan det hedde Google Chrome, Firefox eller Internet Explorer. Men på denne computer hedder internetbrowseren Safari. Vi starter med at finde vores søgefunktion, som denne hjemmeside allerede har åbnet Google. Google er en søgefunktion. Man kan for eksempel søge hund. Så kommer der allerede en menu her, hvor der kommer, om vi vil søge noget om hunderacer, hundens trivsel, eller bare om vi decideret vil høre noget om hunden. Man trykker på hund, så kommer der en masse hjemmesider om hunde. I denne opgave skal I for eksempel finde en dårlig, eller ikke en dårlig, men ikke en så god hjemmeside og en rigtig god hjemmeside. For at finde ud af, hvad forskellen er, vil jeg vise nogle eksempler. Hvis vi for eksempel trykker på denne hjemmeside, så kommer der en masse hunde til salg, og det var så ikke det, vi ville søge. Vi vil gerne vide noget info om hunde, og ikke vide, hvilke hunde der var til salg. Så vi trykker heroppe i plusset, og får en ny fane frem. Der kommer min side til at se sådan her ud. Så skriver man for eksempel Google, trykker Enter, så kommer man frem til Google igen, og man skriver hund igen. Hvis vi for eksempel tager den her hjemmeside, kommer man ind på en hjemmeside, hvor der faktisk er en hel masse om de forskellige hunde med raceindeks. Hvis man så for eksempel trykker på G, så er der nogle billeder, altså det visuelle, og der står nedenunder, hvad hunden hedder. Hvis man så for eksempel trykker på gravhund, kommer der en lille tekst om, hvad gravhund er for et dyr, hvor den er vokset op, og hvor den kommer fra, osv. Teksten er ikke så svær, og dette ville så være en god hjemmeside, fordi man forstår, hvad der står. Teksten er ikke særlig lang, og man har et overblik. Man har et overblik over hunden, og hvad pleje den skal have, osv. Og ud fra dette vil man så kunne fortælle lidt om for eksempel gravhunden. I kan også vælge at søge på et helt andet dyr, men heroppe ser I så, at I har en dårlig hjemmeside og en god hjemmeside. Det vil sige, at I skal kunne fortælle, hvad er det, der ikke er så god ved den her hjemmeside. Altså, man får ikke noget info om hunde, man får info om, hvilke der er til salg. På den her hjemmeside kan man få en info om alle hunde, der findes, hvilket er rigtig godt. Man har stor valgmulighed osv. Og når I så har fundet den hund, som I gerne vil sige noget om, skal I gå ind og læse lidt om den, fortælle hvorfor hjemmesiden er god, og hvad I synes, der gør at den er god. Og I skal finde en hjemmeside, som I synes ikke er så god, og fortælle hvad der gør, at den her hjemmeside ikke er så god. Hvis der er lidt tid til års, må jeg også godt fortælle, hvad I har fundet ud af om hunden. Men allervigtigst er, at I finder ud af, hvad en god hjemmeside er, og hvad en ikke så god hjemmeside er. Og hvilke hjemmesider, som passer
lige nøjagtigt til jer. Rigtig god arbejdslyst.